Super. Vi starter op stille og roligt og håber på, at de sidste de kommer med. Velkommen til eftermiddagens online pet food seminar, arrangeret her af Eurofins Steins i samarbejde med Eurofins Vitamin Testing Center. Jeg hedder Camilla Bak, og jeg er Key Account hos Eurofins Steins og servicerer segmentet pet food. Der er en knap med Q&A øverst op i jeres skærmbillede. Skulle jeg have lyst til at stille spørgsmål undervejs, så skriv dem der. Vi kommer, hvis vi har tid til at svare på udvalgte spørgsmål, og ellers laver vi en samlet opsamling på stillede spørgsmål under hele webinaret, som vi eftersender efterfølgende. Med mig i dag, der har jeg Eurofins Steins Consultancy afdeling, teamleder Line Panday og vores konsulent Karen Timling. Og fra Vitamin Testing Center, der har jeg Michelle E. Møller. En hurtig indflyvning til Eurofins og hvad Eurofins er. Eurofins blev startet af en fransk familie tilbage i 1980'erne, hvor man havde fokus på at analysere på vin og afstamningen på vin. I dag så er Eurofins Steins en global virksomhed, som stort set kan analysere for hvad som helst. Og du må lige skifte, ja. På verdensplan så er der omkring 1000 laboratorier og over 60.000 ansatte. Eurofins er aktive i mere end 54 lande, og vi har et ufatteligt stort analyserepertoire. Så i teorien findes der slet ikke noget, vi ikke kan analysere for. Det er bare et spørgsmål om at finde det rette laboratorie til det. I Danmark, der er Eurofins også repræsenteret på forskellig vis. På Ladelundvej i Vejen, hvor at Eurofins Steins hører til, har vi også Eurofins Miljø, som analyserer vand, drikkevand, procesvand, metaller og mineraler. Vi har vores agroafdeling, som servicerer landbruget, og så har vi vores Food and Feed afdeling. Her har vi mælktesting, som udfører mælkeanalyser for mejerierne, og så har vi det officielle Steins laboratorie, som har tilhørende kemisk afdeling, mikrobiologisk afdeling, og derunder også rådgivningsafdelingen. Og vi har også en afdeling, der udfører sensoriske analyser og holdbarhedsanalyser. Og så har vi vores europæiske videnscenter, Eurofins Vitamin Testing Center, som tilfældigvis også ligger her i Danmark. Og der er vi heldige, at vi har Michelle med, som vil fortælle lidt omkring vitaminer i pet food. Ordet er dit, Michelle. Jo, tak Camilla. Og jeg har lige været syg, så jeg lyder lidt skræntet, men jeg håber, at det går. Jeg hedder Michelle, og jeg er Sales and Customer Relations Manager, som det så fint hedder, ved Eurofins Vitamin Testing i Danmark. Som Camilla så fint nævnte, så er vi et kompetencelaboratorie, som laver vitaminanalyser for Eurofins rundt omkring i Europa, og faktisk også hele verden, primært Europa dog. Vi startede som en del af Eurofins Steins tilbage i 2006. Dengang var der ikke så mange medarbejdere, vi havde ikke så meget udstyr, og der var under 25 prøver om dagen. I dag så er vi bosat i Vejen. Vi er vokset lidt siden 2006. Vi har kombineret over 100 HPLC og LCMS-systemer, har masser af udstyr til at analysere aminosyre, og så kører vi cirka 400 prøver om dagen. Det her med et vitamin og aminosyre kører vi også. Kompetencecenter. Det startede egentlig som en idé om, at det er nogle lidt komplekse analyser, sådan nogle her, vitaminer og aminosyre. Så i stedet for, at alle laboratorier kunne lave lidt, så valgte man at samle kompetencerne, og det har vi så gjort i Vejen. Og det er så derfor, vi analyserer for
Eurofins rundt omkring i hele Europa. Vi har lidt forskellige metoder til de forskellige matricer, vi får ind. Og når jeg siger matricer, så mener jeg prøver. Vi har nogle foder- og fødevaremetoder til lavkoncentrerede matricer. Det vil sige metoder til matricer, hvor vitaminindholdet ikke er så højt. Så har vi nogle metoder til højkoncentrerede prøver. Det vil være sådan noget som præmix og supplementer. Præmix, som man kan blande i sit hunde- og kattefoder. Så har vi som sagt også aminosyremetoder. Kommer lidt mere ind på aminosyre bagefter. Så har vi metoder til mælk. Ikke sådan super relevant her. Vi har nogle GB-metoder til, hvis der er noget, der skal importeres til Kina. Så har vi nogle backup mikrobiologiske vitaminmetoder, og så har vi lidt andet, som jeg også kommer ind på lidt senere. I forhold til den matricefordeling, vi har, de prøver, vi analyserer, så har vi en god blanding af alt, hvad både dyr og mennesker indtager. Vores største segment er pet food og foder. Og det giver god mening, hvis man tænker lidt over det, fordi at det er meget, meget vigtigt, at vores dyr de får dækket deres vitamin- og aminosyrebehov. Især fordi, som oftest, så giver vi vores dyr det samme at spise dag ud og dag ind. Så hvis vi ikke er sikre på niveauerne i det, vi giver dem, så risikerer vi at enten overdosere eller underdosere over tid. Og det kan gøre dem syge. Vi har sådan en fin ernæringspyramide her. Jeg går ud fra, at når man tester pet food generelt, så kender man kulhydrater, protein og fedt. Det gør man også, når man tester normale fødevarer. Men herudover så har vi jo så også mineraler, og så ligger vitaminer helt op i toppen. Vi har 2 grupper af vitaminer. Vi har vandopløselige vitaminer, og vi har fedtopløselige vitaminer. De vandopløselige vitaminer, det er B-vitaminerne, C-vitamin, og de fedtopløselige, det er A, E, D og K. De vandopløselige, det er nogen, som ordet siger, bliver opløst i vand, og det går derfor også rimelig stærkt inde i kroppen med at få det skiftet ud med noget nyt. Det vil sige, at du skal have et dagligt, kontinuerligt indtag af de her B- og C-vitaminer, fordi at det ryger rimelig hurtigt ud af kroppen igen. Det er lidt anderledes med de fedtopløselige. De bliver opbevaret inde i kroppen i fedtvæv. Det vil sige, at efterhånden, hvis man så får lidt for meget, for eksempel A- eller D-vitamin, vi ser det ofte med D-vitamin, så ophober det sig i kroppen, og så kan det faktisk blive giftigt. Vi har ikke, men der har været en sag herhjemme med nogle D-dråber til børn, hvor der har været for meget D-vitamin i, og det er simpelthen det, der sker. Det er fordi, der er det her D-vitamin, det ophober sig ind i kroppen i vores fedtvæv. Og det sker også ved dyr. Har måske lige et eksempel med senere. Så hvad gør vitaminer? De bidrager til at opretholde både dyr, men også menneskers immunforsvar. Og så spiller de en kæmpe rolle i forskellige processer i kroppen. Det er blandt andet produktion af blodlegemer. Det er vores nervesystem. Det er fordøjelse, stofskifte, syn, virkelig mange andre. Vitaminunderskud, det kan forårsage seriøs sygdom. Så det er vigtigt, at vi sørger for at få alle de vitaminer, vi skal have ind igennem vores kost. Det samme med dyr. Men det er også muligt at overdosere fedtopløselige vitaminer, som jeg også nævnte før. Og nu har jeg taget et billede af min egen hund med, for jeg er også et af de mennesker, der går meget op i mine kæledyr, og det er derfor, at jeg også går meget op i, hvad de får at spise. Det er vigtigt, at vi analyserer, og det er det af sådan generelle sundhedsmæssige årsager. Der er en god del eksempler her i forhold til udvikling og sikre de rette næringsstoffer, sørge for immunforsvaret op at køre. Men det er også for at kvalitetssikre
og også for at undgå negativ opmærksomhed. Fordi man kan sige, at på den ene side, så er det vigtigt, at man sørger for, at der står det, eller der er det i ens pet food, som står på varedeklarationen. Det er vigtigt at sørge for, at ens pet food er sundt for de dyr, der skal indtage den. Men man kan også vende den om og så sige, men hvis vi ikke har styr på de ting, så kan vi ske og få noget negativ opmærksomhed. Og det er de færreste virksomheder, der har lyst til at skulle have negativ opmærksomhed fra katte- og hundeejere, som virkelig går op i velbefindende for deres dyr. Hvis vi ikke tester, så er der risiko for, at det her pet food, det indeholder noget andet, end hvad man troede. Jeg har eksempler på drawbacks, som både er, der har været for lidt B-vitamin i noget kattefoder, hvor katten så efterhånden er blevet syg. Og der er det modsatte, hvor man finder for meget D-vitamin i hundefoder. Det har der været en del sager med på verdensplan, hvor producenter er blevet nødt til at trække deres produkter tilbage. Og det er klart, at jeg som hundeejer, hvis jeg har brugt det her brand i et stykke tid, og min hund er blevet syg, og jeg så kan se, at de trækker det tilbage, fordi at der ikke har været nok vitaminer i, eller der har været for mange vitaminer i, så kunne det godt være, at jeg ville vælge at købe den brand næste gang. Så det er ikke kun kost i forhold til, hvad det vil koste at trække tilbage, når man så finder ud af, der var ikke de niveauer i, som der skulle have været. Men det er også, at kunderne så har en tendens til at gå et andet sted hen, hvis den her trust, som de har i det brand, de plejer at købe, det bliver brudt. Et vitamin, det er ikke bare et vitamin. Og det er jo så også derfor, at vi har det her kompetencecenter, fordi det er lidt mere komplekst end som så. Et eksempel her, det er A-vitamin. Når vi snakker A-vitamin normalt, så vil man snakke retinol. Det vil være den oversættelse, man normalt går til. Men retinol er ikke sådan super stabilt. Så derfor, når man laver præmix, for eksempel til hundefoder, som skal vare i lidt længere tid, så bruger man som oftest en syntetisk form af A-vitamin. Og det kan fx være retinolacetat, som er afbilledet her. Når man analyserer, så skal man være opmærksom på, at det er 2 forskellige molekyler. Så når man, alt efter hvilken metode man bruger, så kan det være, at den metode, vi har for eksempel vores USP-metode, hvor vi kan se retinolacetat, men vi kan ikke se, hvis det er retinol, fordi USP-metoder, de er lavet til højkoncentrerede prøver, og der vil det som oftest i højkoncentrerede prøver være et syntetisk form af vitaminet, hvor i vores lavkoncentrerede prøver, der kan vi ofte se for eksempel retinol. Og selvfølgelig så hvis vi har blandet noget præmix i, og det er så på den måde blevet en lavkoncentreret prøve, så kan vores retinolmetode, den kan også omdanne retinolacetat til retinol. Og så kan man så se, hvor meget A-vitamin der er den vej. Men det er noget, man skal være rigtig opmærksom på, når man sender ting ind til analyse, og man kender, hvilken form for vitamin der er i. Især i fødevarer kan det nogle gange være lidt et problem, og jeg ved, det også kan være det i pet food, når beta-karoten for eksempel er opgivet som retinol-ekvivalenter. Det må man gerne. Beta-karoten har den samme virkning som retinol. Den er bare ikke helt lige så aktiv, så der skal lidt mere til. Men man kan godt omregne mængden af beta-karoten til retinol. Man skal bare være opmærksom på igen, at det er 2 forskellige molekyler. Og derfor så skal vi vide, når vi tester, hvad det er for en form af vitaminet, vi leder efter. Fordi det er også det, der giver os den bedste chance for at finde det. Vi snakker rigtig meget forventede værdier over vitamincentret. Og der kan godt være nogen, som synes, det er lidt underligt, at vi spørger ind til, hvad der bliver forventet, når det er os, der skal finde niveauet i de her prøver. Det gør vi simpelthen, fordi at ved prøvemodtagelse, så højkoncentrerede prøver, de bliver skilt fra de prøver, vi får ind med lavere koncentration,
for at undgå kontaminering. Så hvis I har en præmix til en pet food, og I har en færdig pet food, så vil de blive behandlet 2 forskellige steder allerede ved vores prøvemodtagelse, for at sikre, at vi ikke kontaminerer dem. Så har vi afvejning. Der afvejer vi i forhold til indholdet. Så hvis vi regner med at finde rigtig meget, så afvejer vi ikke helt lige så meget, fordi så skal vi ikke fortynde lige så meget. Hvor hvis vi regner med at finde stort set ingenting, så afvejer vi væsentligt mere. I forhold til fortynding, så skal vi sikre, at vi får et resultat, der er inden for vores standardkurve. Vi kører rigtig mange af vores analyser på HPLC, men uanset hvilken en af vores metoder man bruger, så skal vi være sikre på, at man er inden for det måleområde, som vi har angivet, og som vi har lavet en standardkurve for at kunne fortynde korrekt, og for at undgå, at vi skal reteste, fordi vi enten har fortyndet for meget eller fortyndet for lidt. Så hjælper det os rigtig meget at have et estimat på indholdet. Det er ikke så slemt på færdiglavet pet food. Det er stadigvæk rigtig rart for os at have, men det kan være rigtig, rigtig svært ved præmix for os at se på et hvidt pulver, hvor mange procent D-vitamin der er i det. Så det er simpelthen derfor, vi spørger, for at være sikre på, at vi får fortyndet rigtigt. Sidst men ikke mindst, så har vi nogle i vores kundecenter, som sidder og validerer. Efter vi har vores beregner, de har siddet og beregnet resultatet, så kommer det ind til nogle fra vores kundecenter, som så validerer resultaterne. Og skulle der så være en uoverensstemmelse imellem det forventede og det, vi har fundet, så vil det også kunne fanges her. Så det er også en form for kvalitetskontrol. Så det er ikke for at være irriterende, vi beder om forventede værdier. Det er simpelthen fordi, at det gør vores arbejde meget nemmere, og det gør, at I får jeres prøver meget hurtigere. Så har jeg aminosyre. Aminosyre, det er proteiners byggesten. Vi tester både for total aminosyre, det vil sige proteinbundne og frie. Så tester vi for frie aminosyre, og så tester vi for rene aminosyre. Rene aminosyre er egentlig bare frie aminosyre, men i en højere koncentration. Det fungerer sådan, og det gør det for alle levende væsener, at der er nogle aminosyre, man skal have ind igennem kosten. Det er sådan, at der findes essentielle aminosyre. Det er dem, som vi ikke kan producere selv. Så er der conditional, essential, betinget essentielle, som vi kan lave ud fra de essentielle aminosyre. Og så er der ikke essentielle, som er nogle, vi kan danne selv i kroppen. Og der er det forskelligt, om man er hund, eller om man er menneske, eller om man er fisk. Hvad man kan producere i kroppen selv, og hvad man skal have ind igennem kosten. Det er også rimelig væsentligt at sørge for, at ens pet food det dækker godt proteinmæssigt og aminosyremæssigt. Og det er simpelthen proteinsammensætningen, aminosyresammensætningen, der afgør, om proteinkvaliteten den er høj eller lav. Vi kan også teste for biogene aminer. Biogene aminer, det er mikrobiologisk dekarboxylering af aminosyre. Vi har nogle gode biogene aminer, som er dem, der er markeret blå. Og så har vi nogle knap så gode biogene aminer, som er dem, der er markeret i rød. Hvis man sender noget frisk kød ind til analyse, som man eventuelt kunne bruge i sit pet food, så kan vi lave et indeks, hvor vi simpelthen bare dividerer antallet af gode med antallet af de dårlige med antallet af de gode. Hvis vi finder under 1, så har vi noget, der er rigtig friskt. Hvis vi finder over 10, så har vi noget, der er sådan rimelig fordævet. Man kan også sende fiskebenmel og hvad man ellers bruger til formuleringen ind. Der kan man ikke bruge det her indeks, men det giver stadigvæk et rigtig godt billede af, hvor godt et produkt man har. Hvis der er et rigtig højt indhold af de her, jeg har markeret i rød, så vil man måske gerne reklamere til producenten af det. Det er i hvert fald
det vi oplever en gang imellem, at så finder man rigtig højt indhold af kadaverin, også for højt til, at man synes, at man skal komme i sin petfood. Der findes også andre essentielle næringsstoffer. Jeg har nævnt et par her. Der er taurin, er rigtig vigtigt for kattes syn, at de kan se om natten. Hvis ikke katte får dækket deres taurin behov, så begynder deres nattesyn at svækkes. Derudover så har vi kolin, astaxantin, betain og inositol. Vi har også flere end det, men det er ikke kun vitaminer og aminosyre. Der er også nogle andre essentielle næringsstoffer, som vi også godt kan analysere for in-house. Noget, som er rigtig vigtigt at huske, når man arbejder med faktisk alle typer for prøvetagning, men det er især vigtigt her, det er at huske, at en lille skefuld fra et stort batch ikke nødvendigvis er repræsentativt for det, man gerne vil analysere. Det er ikke nødvendigvis repræsentativt for hele batchen. Der er det meget fine billede her først med homogen og heterogen mix. Viser meget godt, at vi vil gerne have noget, der er homogent. Vi vil gerne have en prøve fra noget, der er homogent. Men ofte så vil der være en eller anden form for fordeling, som gør, at det lige skal blandes lidt inden. Et godt eksempel på, hvor man kan se, at noget er heterogen kontra homogen, det er den her pizza. Det er, enhver kan se, at der er noget champignon, og der er nogle pepperoni-skiver måske, og noget tomat, og man kan se, at det består af forskellige komponenter. Så hvis man skal have en repræsentativ prøve der, så bliver man nødt til at blende hele pizzaen, og så tage en prøve ud, fordi hvis man bare tager et lille stykke, så får man måske en oliven med, men ikke noget tomat, eller ikke noget basilikum, og så er det ikke længere repræsentativt. Der hvor folk måske lidt glemmer at tænke over det en gang imellem, det er ved rigtig store batches af pulver, eller noget, som lidt ligner det samme materiale. Jeg har et eksempel med her, som den her sæk, for eksempel. Den kunne være undervejs fra, lad os sige, vi har bestilt en præmix hjem fra Kina, eller et eller andet sted. Den er undervejs med transport i lang tid. Den kører med lastbil, hvor der er lidt huller i vejen. Den bliver flyttet mange gange. På et eller andet tidspunkt, så vil partiklerne, de vil indordne sig lidt efter størrelse. Og det vil sige, at du får lidt mere lavdeling i den her sæk. Selvom den måske ser homogen ud, selvom det er et relativt fint pulver, så vil du stadigvæk opleve den her inddeling. Så det er derfor vigtigt, at når man tager prøver, at man så ikke bare lige tager en skefuld fra toppen, men at man også får gravet lidt dybt ned. Man kan både vælge at tage forskellige steder fra, og så få dem alle sammen analyseret. Det er en lidt dyre løsning, så man kan også vælge at tage forskellige steder fra batchet, og så blande det sammen, og så sende det ind til analyse. Det vil være et analyseresultat, man får ud af det, som er langt mere repræsentativt, end hvis man bare havde taget lidt fra toppen. Et andet eksempel, jeg har, det er den her firkant med sorte prikker i. Hvis man kigger på den som helhed, så ser den relativt homogen ud. Hvis vi siger, at det hvide område, det er en form for filler, og det sorte, det er vitaminer eller mineraler i ens præmix, så ser det som helhed relativt homogent ud. Hvis man så skal tage en prøve, så er det rimelig væsentligt, om man tager den her prøve, om man tager den her prøve, eller om man tager den her prøve. Og det er igen her, vi foreslår, at man tager prøver lidt forskellige steder fra batchet, fordi så får vi noget, der rent faktisk er repræsentativt for hele batchet. Vi går også rigtig meget op i at sørge for at få det homogeniseret ordentligt, når vi får det ind. Det har vi masser af udstyr til. Så hellere send lidt for meget prøve, som så er garanteret homogent, end at sende
bare en lille teskefuld, som ikke nødvendigvis er repræsentativt for et helt batch. Det sidste, jeg gerne lige vil nævne, det er, at der findes forskellige faktorer, der påvirker stabilitet af vitaminer. Og det er noget, som er en rigtig, rigtig god idé at huske. For der er sådan noget som temperatur og ilt og lys. Det er ting, som virkelig går ind og påvirker vitaminindholdet. Forskellige vitaminer, de er sensitive over for forskellige faktorer udefra. Men sådan noget som C-vitamin, for eksempel C-vitamin i væske, det oxiderer helt vildt hurtigt. Så derved, selv hvis vi modtager en prøve, som har været åben en dag tidligere, så vil det her C-vitamin være oxideret til et punkt, hvor det ikke længere er repræsentativt for, hvordan niveauet var, da det blev åbnet. Så man skal være opmærksom på, at forskellige vitaminer de bliver påvirket og nedbrydes af forskellige faktorer. Så derfor er det også vigtigt, hvordan man både prøvetager og sender, men også især, hvordan man opbevarer sine matricer, inden de skal enten ud i supermarkedet, ud til dyrlægerne, eller ind til test på et eller andet tidspunkt. Det var det, jeg havde at sige om vitaminer og aminosyre. Så nu tænker jeg, at jeg vil lade den gå videre til Karen. Ja, tak for det, Michelle. Jamen, jeg hedder jo som sagt Karen Temling. Jeg er uddannet dyrlæge fra 1995, og så har jeg arbejdet 11 år i praksis, hvor det jo så blandt andet har været med dietetisk foder, altså foder brugt som medicin. Så derefter det, der har jeg været 8 år på en fabrik, hvor de fremstiller hunde- og kattemad og siddet som produktudvikler, og de sidste 5 år har jeg så siddet her som seniorkonsulent ved Eurofins. Så jeg har været lidt omkring hele branchen. Det jeg skal snakke om, det er blandt andet mærkning, og vi kan starte med typer af foder. Egentlig skal jeg sige alt om mærkning, holdbarhed og indhold, men vi ser, hvor langt vi når. Men typer af foder skal der stå på mærkningen. Man skal angive type af foder og dyreart. Og det står simpelthen i vores bibel, der er markedsføringsforordningen for foder, der er 767 fra 2009. Man kan mærke som fuldfoder, tilskudsfoder eller mineralsk foder. Og vi når ikke dem de 2 andre, så vi koncentrerer os om fuldfoder her. Og det er så en foderblanding, som på grund af sin sammensætning fuldt ud dækker den daglige ration. Det vil sige, at alt det, hunden eller katten har behov for, skal være i det foder, og det er så bare undtaget vand. Men ellers så skal man kunne nøjes med at give det. Og vi er rimelig enige om, at det bare ikke sidder med her, det er tilskudsfoder. Eller også så er det slet ikke et fodermiddel. Så regler ud over, at hvem det er til, og hvilken slags foder det er, så skal vi mærke de analytiske bestanddele. Og det står også i 767'eren. Og går man ned, og alt interessant i forordninger står som regel i bilaget, så man går ned i bilag 7, og der ser man, at for hunde, katte og pelsdyr, der er det obligatorisk at mærke råprotein, træstof, råfedt og råaske. Så råprotein, aminosyre, Michelle har lige snakket om aminosyre. Hvorfor egentlig bekymre sig om det? Det skal overhovedet ikke på mærkningen. Jamen det skal man, fordi som Michelle siger, protein det består af aminosyre, hvor nogle er essentielle, det vil sige livsnødvendige. Og det øjeblik, at man går ind og kalder sit foder for et fuldfoder, så er der altså en norm for protein, men også for de enkelte aminosyre. Og der er normerne, de er fastlagt ved forskning, simpelthen ved at man er gået ind og se, hvor lidt eller hvor meget skal der til for at opretholde normale livsfunktioner, det vil sige vækst og at dyret holder sig i live og holder sig sundt. Og her i Europa, der bliver det simpelthen frit og frit udgivet af FEDIAP, der er den europæiske sammenslutning af petfood-producenter. Selve FEDIAP-forkortelsen står for et eller andet fancy på fransk, som jeg ikke kan udtale. I er velkommen til at slå det op. Og de kan man simpelthen bare gå ind og finde på nettet, hvilket egentlig er ret usædvanligt for branchekoder. Hvis det er en guideline, og det vil sige, man er ikke tvunget til at følge guidelines, men hvis man ikke gør, så skal man have en pokkersko forklaring klar. Så vi kigger lidt mere på råprotein. Det er en ren kemisk metode,
Og det er igen en forordning, det er 152 fra 2009, der siger, hvordan skal sådan nogle prøver analyseres. Det er en standard, og det er den måde, man skal mærke efter. Og der står simpelthen, at man skal bruge en Kjeldahl-metode. Og hvis vi har sådan en standard aminosyre her, så er det, at man går ind og isolerer nitrogenet, kvælstoffet, og så ganger man det med 6,25, og så siger man, nu har vi mængden af protein i det her foder. Det er lovbestemt, det er det, der bruges til mærkning. Og så kan jeg lige tage et eksempel fra den virkelige verden, hvor vi er glade for et analysecertifikat ind, hvor summen af indholdsstoffer giver 106%. Det gør det, fordi at der er deklareret 75% protein, men der er analyseret lige omkring 100. Og det er sådan, at også i 767'eren, der er angivet tolerancegrænser for deklarationen af de enkelte næringsstoffer, og i det her tilfælde, der for protein, jamen når den er over 30, så er det plus minus 3, det vil sige, at vi egentlig skulle ligge mellem 72 og 78, og det er inklusiv analyseusikkerhed. Ups. Nå, der kan være flere forskellige forklaringer på det. Det kan være metoden. Det er en ren kemisk metode. Nogle aminosyrer indeholder mere nitrogen, nogle indeholder mindre. Det kan simpelthen være, at det er en forkert faktor, der bliver ganget med. Vi må ikke som sådan ændre den, men der ligger faktisk lister over forskellige stoffer og altså enkelte, foderstoffer eller nærings, fodermidler og den faktor, det er bedst at analysere dem for. Så kan det være svindel, og det så vi så sent som i 2007 i USA, hvor gluten og majsprotein, det ligesom var blevet forstærket lidt med noget melamin. Det har vi også haft i babymælk over i Kina, og det giver desværre nogle nyreskader, men til gengæld indeholder det dejlige store mængder af nitrogen, så at der er et godt højt proteinindhold i super kvalitet af vores glutenprodukter eller vores mælkeerstatninger, når vi analyserer kemisk. Det vi så gjorde, det var, at vi gik ind og analyserede summen af aminosyrer og fandt ud af, hvor meget protein har vi, når vi har summen af alle aminosyrer. Og så gik vi ind og forenklede aminosyrer og kiggede på, hvad er så sammensætningen af dem. Kan det forklare vores overindhold af nitrogen i prøven? Og derudover lavede vi så også lige en svindelanalyse på melanin, bare for at være sikker. Og så kan man jo ikke gøre ret meget andet, end at man deklarerer sine 75%, og så har man ellers rapporten en forklaring liggende i skuffen, når Fødevarestyrelsen kommer og siger, at det her det er helt galt. Fordi man kan selvfølgelig ikke deklarere 100% protein, og så også have andre næringsstoffer i. Som Michelle også har snakket om, de essentielle aminosyrer. Her ser vi kun forskellene. 9 ved mennesker, hund, der er 10, og så er der de 2, der er betinget essentielle, altså metionin, cystin, phenylalanin, tyrosin. Og katten får så også taurin ovenpå, som er et vitaminlignende aminosyre. Den ligger sådan og svæver et sted inde imellem. Men inden for PET-food tæller vi den som en aminosyre. Der kan vi se på funktionaliteten af den. Som sagt, FEDIAC-normen, det er minimum for helbred og vækst. Der er også nogle af dem, der har et ernæringsmæssigt maksimum, f.eks. arginin ved killinger. Og der er arginin, skal man også være opmærksom på, at den har en betinget norm. Det er fordi, den indgår i proteinstofskiftet. Og det vil sige, jo mere protein der er i et foder, jo mere arginin skal der også være. Så der er man simpelthen nødt til at beregne argininbehovet, efter man kender sit totalprotein. Så er der igen funktionalitet. Man kan se på kattefoder, der er tit tilsat enorme mængder af metionin. Og det er der, fordi når man beregner sin urin-pH på sit kattefoder og siger, det skulle da godt nok lige over i den basiske afdeling, så kan man tilsætte den svovlholdige aminosyre metionin, og svovl det virker på syren på urinen, og så kan man sænke urin-pH. Og vi kan faktisk ud fra analyser af mineralstoffer eller mineraler og aminosyre beregne den forventede urin-pH for et foder. Så er der tyrosin, som man også ser ofte efterhånden tilsat, og især til specialfoder, til racefoder, hvor du ser, at for eksempel Berner Sennen, Labrador, sorte katte, der går på et minimumsfoder, altså som fint understøtter deres livsfunktioner, de går allerede røde i pelsen. Og det er simpelthen fordi, de ikke får nok tyrosin til at danne melanin. Og det man har fundet ud af for at virkelig optimere den sorte farve i pelsen, det er, at så skal der være mere tyrosin end phenylalanin i foderet, og der skal være omtrent 3 gange så meget som minimumsnormen. Og så har vi endelig også taurin, som jo også er vigtig for hjertefunktionen, og man er faktisk begyndt at snakke om, at den også er vigtig for valve og
ved hunde med store slappe hjerter, når man måler i blodet, så finder man lav taurin, men man har så ikke kunnet inducere det ved at fodre med lav taurin, fordi i princippet kan hunde selv danne taurin. Spørgsmålet er, om de store hunderacer kan danne nok. Så har vi igen kvalitet, at ikke alle aminosyrer de er lige gode. 1 kilo protein er ikke bare 1 kilo protein. Og det vi plejer at sige, det er, at når vi beregner den biologiske værdi, som er mængden af essentielle aminosyrer, og divideret med total protein eller total aminosyre, så en virkelig god kvalitetsfoder, så skal vi over 50%. Og især kattestofskiftet, der kan katte ikke bruge ikke-essentielle aminosyre til ret meget andet, end at konjugere dem til energi i leveren og skille dem ud via nyren. Så det vil sige, at man skal have et ret stort overindhold, hvis man har mange ikke-essentielle aminosyre i sit foder. Så tager man et eksempel, en kat skal have i minimum ifølge FEDIAP-normen 25% protein i tørstof, og kigger på aminosyrefordelingen i forskellige kilder til protein. Vi har gluten, vi har kylling, og så har jeg normen. Så kan man se, at gluten, jamen den ligger under på de fleste, men meget højt på de ikke-essentielle aminosyre glycin. Og det vil sige, at for at dække katten ind, så skal jeg have et kæmpe overindhold af gluten. Og mens af kylling, det ligger egentlig rimelig godt. Så den elsker vi mere end de andre. Men man kan altså lave vegetariske fodre, men der er det bedst, hvis man for eksempel blander gluten og soja, så får man faktisk en bedre profil. Og så er det, man skal lige tage højde for med kat, det er, at proteiner fra planter, de indeholder slet ikke noget taurin. Og det vil sige, at laver man noget vegetarisk, som vi aldrig anbefaler til kat, så skal der suppleres. De øvrige analytiske bestanddele, der har vi træstof, og det er i samme forordning, der bliver sagt, hvordan man skal analysere for det. Jamen, det er en underlig værdi. Den er lavet dengang, at man lige begyndte at kunne analysere for det, og det er sådan en filtrationsrejse af en opløsning, af en forbrænding, af en vejning, så den er ret upræcis, men det er den, der står i loven, og vi får den nok ikke lavet om. Det bedste var at gå ned og tage de enkelte typer, tage kostfibre, ligesom med mennesker, se på funktionaliteten af fibrene og så videre, men der er vi desværre ikke endnu på hunde- og kattemad. Der er ikke nogen norm for fibrene, eller træstoffet, som jo dækker over fibre. Træstof er ikke direkte fibre, men det dækker typisk mellem 2 og 6%. Og der skal jo noget fibre til, for at tarmen fungerer. Har man et meget højt indhold, jamen så kommer det også ud igen totalt ufordøjet, og så kan det binde andre næringsstoffer i tarmen, sådan at de ikke bliver optaget. Og fejlkilder, der er mange, men en af dem, det er jo for eksempel vores nye insektfoder, der er kitin i. Og der er en fase, hvor man opløser i svovlsyre for at få proteinet væk, men man når ikke på den fastsatte tid at opløse kitinen. Det vil sige, at det bliver holdt tilbage, og så ser vi på noget, der egentlig skulle have 2% fibre, og insekter i, analyserer vi 15% fibre. Og så er man jo nødt til på samme måde, som man gjorde med proteinerne, at gå ud og lave supplerende analyser, man har liggende i sin skuffe, til at forklare, hvorfor den her fejl opstår. Den anden fejl, det er underindhold med cellulosefibre, hvor at, de er små, og man bruger en speciel filterstørrelse. Og det vil sige, at de forsvinder lige så stille ud i filtreringerne, og så ser det ud som om, man har kommet 4% cellulosefibre i, for at kunne lave dental claim, og man finder en. Og der er man så nødt til også at forholde sig til at gå direkte efter cellulosefibrene i en anden analyse, for at sige, at de er rent faktisk i mit produkt. Jeg har ikke sparet dem væk. Kostfibre, som sagt nødvendige for tarmfunktion, og så har vi vores præbiotika, fos, mos, moa og cikorianulin, som man også kan analysere for. De er tit anprist, og er de anprist, så skal de også deklareres, og så anbefaler vi kraftigt, at man også validerer, at indholdet er der ved en analyse. Så har vi råfedt, samme forordning, og råfedt siger igen absolut ikke noget om fedtindhold, altså det siger det samlede fedtindhold, men det siger ikke noget om det er mættet fedt, umættet fedt, om det er langkæde, om det er kortkæde, ingenting. Så igen, det øjeblik, man så smækker et fuldfoderclaim på sit foder, så er der en FEDIAP-norm, hvor vi skal have noget med linolsyre, arachidonsyre, alfa-linolensyre, EPA og DHA. Om der er en norm for det, afhænger af dyrearter, alder, der er man nødt til at gå ind og slå op. Faktisk har voksne hunde og katte ingen norm for EPA og DHA, men det kan godt være en god idé at komme det i for kvalitet.
men altså ikke for selve normen for livets opretholdelse. Og så er der igen det med for lidt og for meget. Vi ser, hvis der er mere omega-3 end der er omega-6 i foderet, så får danner hundene, og som vi ofte ser det ved, utrolig meget underud, som de ikke rigtig får fældet, og får det, vi kalder bjørnepels, og hvor de så igen faktisk får kløe- og pelsproblemer, egentlig af, at man vil gøre det så godt, men har alt for meget omega-3 i. Og igen, anpriser man, så skal der deklareres. Den sidste, vi skal deklarere, det er råaske. Og det er simpelthen, når man sætter en tændstik til, alt det, der ikke kan brænde, og måske lidt mere end en tændstik, men op i temperatur. Fuldfoder, så deler vi igen vores råaske op i, at det er faktisk her alt mineralerne ligger. Det er makromineralerne, og der er nogle for calcium, fosfor, kalkfosfor, magnesium, kalium, natrium og klorid. Det skal ikke deklareres, men personligt så vil jeg ikke købe et foder, hvor det ikke var deklareret, i hvert fald kalkfosfor, magnesium og kalium. Fordi jeg vil kende, hvad det er, og det har virkelig stor betydning for dyrenes velbefindende, om niveauerne ligger rigtigt. Og så er der sporstoffer, der er der så en norm, men der er der også et lovgivningsmæssigt maksimum. Og så er der krav om, at de skal deklareres, hvis de er tilsat. Og det er så for kobber, jod, jern, mangan, selen og zink. Sporstoffer, de skal jo som sagt deklareres, hvis der er et maksimumindhold, og hvis de er tilsat, og så deklareres de under overskriften tilsætningsstoffer. Og det er selve mængden, når der er en maksimumsindhold, for eksempel mængden af grundstoffet selen, der skal mængdeangives. Men selve stoffet, det er tilsat, som skal også angives enten med sit navn, eller med det nummer, den har som godkendelsesnummer i lovgivningen. Og så den sidste totalt oversete parametre, som vi ikke skal deklarere, det er kulhydrat. Den regner vi bare som en rest. Nu har jeg glemt at sætte vand på her. Det har jeg i min anden rettede. Så der skal lige tilføje vand efter råaske. Og så skal det give 100%. Og vand skal jo deklareres på foder, hvis det er over 14%. Men kulhydrat er egentlig langt mere interessant end bare noget, vi ikke deklarerer. Det kan indeholde stivelse, hvor type, forklistring og fordøjelighed er utrolig vigtigt. Og så selvfølgelig sukker, som mange gerne vil undgå, også hvis man har diabetisk dyr. Og der kan man jo tit se, hvis et foder er dårligt forklistret, jamen så sluger hunden sit foder, og en 4-6 timer efter, så kaster den det fuldstændig uforandret op. Det er typisk, fordi det simpelthen ikke kan suge væske, fordi stivelsen er resistent eller ikke forklistret. Så ligger det i maven indtil, at det giver en irritation. Nu snakker jeg også lidt om vitaminer, fordi der er jo også nogle minimumsnormer fra PDA. Der er også et maksimum for nogle vitaminer, og så kan der være et ernæringsmæssigt maksimum for nogle af dem. Det er igen kun vitaminer med lovgivningsmæssigt maksimum, som man skal deklarere på emballagen. Og det gælder for vitamin A for mælkeerstatninger, men ikke for andet. Og så for vitamin D for alt. Så det er faktisk kun af alle de vitaminer, man tilsætter til sit foder, er det kun vitamin D, der skal deklareres, og kun hvis det er tilsat. Så mærkning, der er der flere muligheder. Og det er igen vores bibel i 767'eren. Man kan mærke det under analytiske bestanddele, det er relativt nyt, at man simpelthen kan skrive på sin emballage, hvad er der egentlig i foderet af vitaminer? Det alle foretrækker at gøre, det er at sætte det under tilsætningsstoffer, det vil sige, hvad har jeg tilsat til mit foder? Det siger absolut intet om, hvad der er i foderet, kun hvad der er tilsat, men det er det, der egentlig oprindeligt stod i lovgivningen. Og så har man så muligheden for at lave, man skal have overskriften tilsætningsstoffer, men man kan supplere med, tilsætningsstoffer med ernæringsmæssige egenskaber eller vitaminer. Man skal bruge en af dem. Og vitaminer står i virkeligheden for vitaminer, provitaminer og lignende stoffer. Men det plejer man altid at forkorte. Og hvis vitaminer anprises, så pludselig så skal mængden deklareres, men man behøver kun at deklarere den tilsatte mængde. Så hvad er det egentlig, man må tilsætte af kemiske stoffer? Der er en positiv liste, som EU har udgivet. Og normalt så skal man deklarere enten godkendelsesnummer, navnet på den, og så mængden. Men lige netop vitaminer må man godt give i deres kortform. Og navnet og enheden skal ellers være den, der specifikt er angivet i lovgivningen.
tilsætningsstoffer, og reglerne om det finder vi i 1831 fra 2003. Og husk altid at gå ind og tage den konsoliderede udgave, fordi den bliver opdateret rigtig, rigtig tit. Så går man ind i fodermiddel, databasen. Det er langt det nemmeste at slå dem op der. Og så søger man, det er på udenlandsk, men det går jo nok. Og så vælger man det stof, som netop man har tilsat. Og her kan vi igen se, at der er forskellige typer af vitamin A, der er tilladt som tilsætningsstoffer. Det er kun dem, der er på listen, der er tilsat. Hvis man har et stof, der ikke er på listen, så skal man sørge for at få det på, før man må bruge det. Tager vi 3A 672A, jamen så kan man gå ind og slå den op ved at klikke på den, og så får man en link til den gennemførelsesforordning, hvor i den er godkendt. Og det er der, man ser, hvilken enhed og hvilket navn den skal have på mærkningen, og om der er et maksimum. Jeg kan lige hurtigt løbe det vitamin D3 igennem. Der har vi valgt en kolicalciferol eller vitamin D3, må man skrive. Jeg går ind i registret, klikker på den, slår op, at det er 1492 fra 2017. Går ind i Eurolex, som er indgangsporten til al EU-lovgivning, hvor man kan søge på nummer og årstal. Går ind i forordningen og ser, at den er godkendt til det, vi så her kalder andre dyrearter, som er hund og kat. Den er godkendt med et maksimumsindhold, det vil sige, at den skal deklareres. Enheden, det er EU per kilo, det står i denne her. Og der opererer man altid i lovgivningen med et standardindhold foder på 12% vand. Og det vil sige, regner man i tørstof, så skal man lige regne om, før man vurderer sit foder. Og det er derfor, det altid er vigtigt at kende vandindholdet i sit foder, for ellers kan man faktisk ikke vurdere det. Og så kan det godt gøre, at man på grund af procestab kan argumentere for, at man faktisk for eksempel har tilsat 3.000 internationale enheder til sit foder. Men så skal man også være skarp på at bevise, at i selve foderet er der mindre end maksimumsindholdet. Og maksimumsindholdet er altså ikke for tilsat, maksimumsindholdet er for mængden i foderet totalt. Så har vi holdbarhed, også med indhold af næringsstoffer, og det er faktisk tit vitaminer, det falder på. Hvis man nu har valgt at analysere sine vitaminer under analytiske bestanddele, jamen så går tolerancegrænsen på deklarationen. Det vil sige, at så har man tolerancegrænserne, man starter typisk ved at tilsætte til max, og når den har nået min, jamen så holder foderet ikke længere. Og der vil altid ske en nedbrydning over tid. Hvis det er fuldfoder, jamen så kan man sådan set starte på maxindholdet i, man overhovedet må tilsætte, og der må være i foderet, og så kan man slukke den dag minimumsnormerne fra PDIAP ikke længere er overholdt. Muligheder for at forlænge holdbarheden, jamen det er at starte med et overindhold. Man kan tilsætte antioxidanter, man kan beskytte mod lys og varme, og så kan man bruge en god kvalitet af vitaminer. Det har en god basisholdbarhed, som måske er inkapsuleret, så de kan holde til varmebehandling, og i det hele taget kommer fra gode kilder. Der er forskel. Så har vi lugt og smag inden for holdbarhed, igen og nedbrydning over tid. Det kan harske, så der bliver dannet aldehyder. Katte værger det med det samme, hunde ikke helt så hurtigt. Og det er jo igen lys, luft, fugt, varme og bakterienedbrydning. Så kan det være de biogene aminer, som vi har snakket om før. Og der er det et lille trick, at enzymerne fra det kød, som Michelle lige godkendte, de kan faktisk stadig, hvis den lige var på grænsen, de der 9, så kan de stadig være aktive i foderet og faktisk se nogenlunde ok ud, når man lige har produceret det. Og efter et par uger, der begynder det så at lugte af maling og lim og cellulosefortønder og kadaver osv. Og så har man en kæmpe portion af foder, man lige så godt bare kan smide ud, og så har man en ekstrem hård holdbarhed. Så selvom egentlig, at bakterierne er slået ihjel i ens proces, så kan enzymerne stadig risikeres at være aktive og fortsætte med at bryde foderet ned over tid. Og så er der andre nedbrydning, jamen det er jo brugning, indtørring og mug, som også, og varme altid er katalysator. Der er regler for i vores helt basis fødevarelovgivning, at vi ikke må give farligt foder til vores produktionsdyr. Og så er der kommet her vores bibelforordning 767'eren, hvor der faktisk står, at vi heller ikke må give noget, der er negativt for dyrevelfærden, og de udvider
definitionen af, hvem man ikke må give noget giftigt til også at gælde vores kæledyr. Så har vi til sidst bakterier. Der er et lovkrav til selskabsdyr. Her igen, så skal vi helt ind, fordi de allerfleste, undtagen rene vegetariske foder, så er der biprodukter i vores foder til selskabsdyr, og så falder de ind under biproduktforordningen. Og der er det sådan, at der er for de allerfleste foder et krav til indholdet af salmonella og enterobakterier. Og så egentlig ikke til andet. Der har lige været en tilbagetrækning faktisk her i februar, fordi det øjeblik, der er salmonella i et foder, der skal være fravær i 25 gram, jamen så er det farligt, og så må det ikke markedsføres. Heller ikke til hund og kat. Og så skal man ikke glemme alle de andre. Fordi der kun er lovkrav, selvfølgelig starter man med dem, der er lovkrav til, hvis man skal, skrænke sin analysepakke lidt ind. Men så laver man jo altså sin hassetbaserede risikoanalyse og kigger lige på de andre. Der ligger ISO-standarder for, hvad der er relevant at analysere. Og så ligger FEDIAPs branchekode for industrien faktisk også frit tilgængelig ude på nettet, hvor man kan se, hvilke bakterier de i øvrigt anbefaler, at man analyserer for. For eksempel anbefaler vi altid, at man tager totalkim med, simpelthen for at få en idé om, hvad er bakteriebelastningen i foderet i det hele taget. Og toksinerne fra Bacillus cereus, der er et stort problem i alle melvarer til mennesker, jamen de kan også være giftige for os andre. Clostridier, jamen i vådfoder, hvis det ikke, og i raw food, jamen der kan man simpelthen risikere, at de danner botulinumtoksin. Så jeg vil sige tak for i dag, og lægge over til Line. Ja, tak Karen. Og jeg hedder Line Pandage, og jeg sidder som leder inde i rådgivningsafdelingen. I Eurofins Science rådgivningsafdelingen, der arbejder vi med lovgivning inden for fødevarer og inden for pet food. Der sidder 7 rådgivere, som arbejder hver deres ekspertområde, og det er også her, hvor Karen hun sidder og er rådgiver inde. Og hvad er det så, vi kan hjælpe med? Jamen, vi kan hjælpe med korrekt mærkning. Her er det blandt andet udarbejdelse af deklarationstekst, både til de nordiske lande, Finland og Island, og vi kan også hjælpe med det meste af Europa og en del lande uden for Europa via vores Eurofins netværk. Vi arbejder altid henad til lovgivningen, så når du bestiller den her slags ydelse, så er du sikker på, at det er udarbejdet korrekt. Vi kan også tilbyde kontrol af mærkningen, det vil sige, hvis du har det færdige artwork, så kan vi tjekke hele din mærkning, både den lovpligtige deklarationstekst, men også billeder, anprisninger og hvad der ellers kunne være på den. Vi kan også tilbyde vurdering af resultater, det vil sige, når du får foretaget nogle af alle de her analyser, som Karen hun har nævnt, jamen så kan vi vurdere for dig, om det nu også lever op til den kvalitet, det skal, og indeholder de ting, som er vigtige. Udover at vi har rådgivning omkring mærkning og vurdering af resultater, så arbejder vi også med sikkerhed. Og det vil sige, at vi kan hjælpe med at lave analysevalg, altså analyseplaner for dit produkt. Vi kan hjælpe med risikovurdering, egenkontrol og holdbarhed. Og vores rådgivere og erfarne auditører kan også tage ud til at lave en proceskontrol, hvis det skulle være relevant. Vi arbejder på at få lavet nogle pakker, så det skal blive lidt nemmere at vælge nogle af alle de her analyser, som både Karen og Michelle har været inde over. Og det gør vi, fordi det er jo rigtig kompliceret med pet food. Hvad er det, man lige præcis skal analysere for? For at gøre det nemmere endnu, har vi en webshop hos Eurofins, og den kan man se, hvis man går ind på vores hjemmeside eurofins.dk, så kan man finde den derinde. Og efter indlæggene her, så kommer der også en vejledning til, at man kommer ind og kigger. De her pakker, som jeg kommer til at nævne i den næstfølgende, de kommer til at være derinde i løbet af april 2024, og indtil da, så er det muligt at kontakte Camilla, som vil kunne hjælpe med at bestille det simpelthen. Webshoppen kan være god i forhold til, at det giver et hurtigt overblik over relevante pakker. Der vil være forklarende tekst, så vi sikrer, at du får det rigtige. Her kan du foretage en hurtig bestilling, og du får også prisen med det samme. Vi har en pakke, vi har kaldt for grundpakken. Den er rigtig god at starte op med. I grundpakken, der vil der blive analyseret for deklarationsanalyser. Det er de analyser, som Karen også har nævnt. Råprotein, råfedt, og aske træstof, vand, hvis der er 14%. Så har vi basis mikrobiologi i pakken. Det vil sige det, der er lovkrav til, men også vores anbefalinger. Udover det, så har vi lagt en mærkningskontrol i pakken, fordi det er jo rigtig vigtigt, at mærkningen er korrekt. Så vi kommer også til at tjekke, at det lever op til lovgivningen. Vi slutter af med at have vurdering af resultater, så du får simpelthen et certifikat og får en rapport, hvor vi vurderer for dig, om det nu også er korrekt angivet
om det indeholder det, det skal. Så har vi en pakke, der hedder de vigtigste mineraler. Det er makromineralerne. Den er rigtig god at bygge oven på grundpakken, og vil sige noget om, at fodret det er godt nok. Der er de her nævnte calcium, fosfor, magnesium, kalium, natrium, klorid, og så har vi også en vurdering af resultaterne, hvor vi simpelthen hjælper dig med at konkludere, er det nu også godt nok. Vi har også en mikromineralpakke, og den kan være relevant, hvis man anpriser mineraler, eller hvis man gerne vil have valideret indholdet af sine mineraler i fodret. Det er blandt andet kobber, jod, jern, mangan, selen og zink, og i den her pakke har vi også lagt en vurdering ind af resultaterne, så du får en konklusion på det. Så har vi en aminosyrepakke, og her er der jo særlig fokus på, om fodret det indeholder de essentielle aminosyrer. Dem har Karen været inde omkring, og her går vi jo ind og kigger lidt på sammensætningen, men også om det så rent faktisk er der. De får en vurdering af resultaterne, som med en rapport, for ligesom at konkludere på det også. Vi har også en fedtsyrepakke, hvor man kan sige, at særligt hvis man anpriser omega-3 eller omega-6, så kan det være rigtig fint at få tjekket op på, om det nu også er der det indhold, som man anpriser, og om man bruger den anprisning, man skriver på sin emballage. Det kan også bruges som en kvalitetstjek. Så har vi valgt at kigge ind i en forureningspakke. Det er også en af de rigtig vigtige pakker. Her går vi ind og ser på, om der er forurenende stoffer i fodret. Den her pakke, den vil være meget individuelt, alt efter hvad for et type foder man har. Og derfor så kan det ofte være, at det skal kombineres med risikovurdering. Der ligger derfor også en rådgivningsydelse i den her pakke, så man starter simpelthen ud med rådgivning, og så finder vi frem til, hvad er det mest relevant. Det kunne være pesticider, mycotoxiner, medicinrester osv. Vi har også valgt at lave en kvalitetspakke, som simpelthen er en kontrol af, hvor godt produktet er. Vi starter også denne her pakke ud med, at man simpelthen har en indledende rådgivning, hvor vi finder frem til, jamen, hvad er det, der er relevant for dit foder. En af analyserne kunne være pepsinfordøjelig protein, som fortæller noget om proteinets ernæringsmæssige egenskaber, blandt andet hvor godt det nedbrydes. Det kunne også være biogene aminer, man gik ind og kiggede på, eller fiberfordelingen. Og i denne her pakke, ligesom i de andre pakker, vil der også være en vurdering af prøveresultaterne. Så har vi valgt at lave en pakke, der hedder holdbarhed. Det kan både være i forhold til fastsættelse, forlængelse eller vurdering af holdbarheden. Igen er det meget produktafhængigt, og derfor så er det også relevant i denne her pakke, at man først starter ud med noget rådgivning. Nogle af de ting, vi kan kigge på, det kan blandt andet være vitaminanalyserne, som både Michelle og Karen også nævner. Det er et rigtig vigtigt parameter i forhold til, om der er nok vitamin, også i udgangen af holdbarheden. Det kunne også være, at det var harskning eller recovery af tilsat af naturligt forekommende konserveringsmidler, vi kiggede på. Du får selvfølgelig også en konklusion her, hvor vi går ind og hjælper dig med at vurdere, jamen, kan det så holde sig, eller er det mulighed for at forlænge det, eller hvad det nu er, vi indledningsvis går ind og aftaler. Udover de her pakker, så har vi også en helt stor fuldfoderpakke, hvor vi simpelthen går ind og kigger på, om produktet lever op til betegnelsen fuldfoder for den tiltænkte dyrekategori. Det vil være alle PDF-kravene for kategorien, som analyseres, og man får også en vurdering af resultaterne. Det er også muligt at bestille enkelte analyser, blandt andet pepsinfordøjelig protein er en analyse, som vi oplever, der er rigtig mange, der efterspørger. Den er spændende, fordi den går ind og siger noget omkring kvaliteten af proteinet, og metoden imiterer forholdene i en mavesæk, hvor pepsin er i surt miljø. Og den er baseret på nitrogenmængden og skiller ikke mellem protein og andre kilder. Så er det egentlig ved at være slut for det her indlæg. Og som nævnt så fra april 2024, så kan pakkerne købes via Eurofins webshop. Men indtil da, så kan Camilla kontaktes. Her efterfølgende, så vil vi selvfølgelig også vende tilbage med information om, hvordan man kommer ind på vores webshop, når det er, den er klar med pakkerne. Og der vil også blive eftersendt en samlet besvarelse af de spørgsmål, der er kommet under QA i dag. Så der kommer en samlet opsamling på det. Og så er der egentlig ikke andet til tak for i dag.